Følg efter bolden. Og du skal råbe så højt, du overhovedet kan, Tanita. Okay, den klarer jeg. Klar? Jeg er klar. Okay, så kører vi. Nødsituation. Kom så, Max. Sådan. Hey. Hvordan klarede jeg den? 38 sekunder. God tid, Max. Tak, G. Nej, det var slet ikke godt nok. Jeg er nødt til at få noget mere fart på. Okay, vi prøver igen. Kan du høre mig? Ja. Okay. Nu. Det var 37 sekunder. Jamen, det var kun et lille sekund bedre end før. Men du kom der hurtigere ind end før. Du klarede det strålende, Max. Nå, men jeg er altså nødt til at tage ud på patrulje nu. Vi ses senere. Kom så, Timba. Wolf! Tak, Tanita. Og husk nu, farten er ikke det afgørende. Jo, for mig er det der. Skid til mig. Hopsa her. Her, Hopsa! Sikke en skud! Undskyld, den var høj. Undskyld. Nej, du må ikke skyde så vildt. Vi skal passe på, at bolden ikke triller ud på vejen, ikke, Hopsa? Undskyld! Hopsa! Det var virkelig undskyld. Det var min skyld. Nu kan du måske forstå, hvorfor det er vigtigt, at boldene ikke triller ud i trafikken. Ja, det kan jeg, Tanita. Nej, se! Tanita kalder Max. Tanita kalder Max. Hej, Tanita. Max her. Skifter. Max, vi har en nødsituation. En nødsituation. Kom så, Jule. Vi skal nok fange den. Ja, har den. Altså. Max kalder Tanita. Jeg havde kontakt med bolden, men den hoppede sådan lige hen over mit hoved. Gider du bare være lidt hurtigere? Jeg er på vej over for at hjælpe dig, Max. Men jeg synes ikke, jeg kan se bolden nogen steder. Ha, sådan, Timba. Ja, der er den jo. Max, vi prøver at spærre vejen. Nu på, Max! Jeg var så tæt på at have den. Hvis bare jeg var lidt hurtigere. Helt ærligt, Max. Jeg tror ikke, nogen kunne have fanget den bold. Det var da pudsigt. Jeg kan ikke se den nogen sted. Den er som sunket i jorden der. Vi må hellere sætte en eftersøgning i gang. Tanita kalder alle redningskorpsene. Vi har mistet kontakten med den løbske bold deroppe i bakkesideområdet. Vi starter en eftersøgning. Jeg er virkelig ked af, at jeg skylder jer det på ladet. Og nu er bolden væk. Du skal ikke være ked af det. Jeg er sikker på, at Max og Tanita snart finder den til jer.
Den er forsvundet. Det her fatter jeg altså ikke. En bold kan da ikke bare sådan forsvinde. Helt uden videre. Det var da mærkeligt. Hvad er mærkeligt, Raff? Det ser ud som om, der er et hus, der brænder. Ja, det gør det. Nødsituation, nødsituation. Brandkorps til Bruno. Så kører vi, Bruno. Tom, huset ligger oppe i bakkesideområdet. Okay, det er forstået, Raff. Bakkesideområdet. Du store brandslange. Hvad er der, Raff? Jeg kender det hus. Det er Tinas. Skynd dig, Tom. Raff kalder Tina. Raff kalder Tina. Tina her, Raff. Forstod jeg det rigtigt? Jeg er virkelig ked af det, Tina. Men ja, det er dit hus, der brænder. Åh, Tina, det er jo forfærdeligt. Jeg skal hjem i en fart. Kom alle sammen. Hop ind. Har du hørt det om Tinas hus? Ja, det er et sted lige i nærheden. Jeg tror, det er lige rundt om hjørnet. Kom så. Her er nøglen. Ikke for tæt på. Kom alle sammen herover. I må endelig komme for tæt på. Det er virkelig mærkeligt. Hele huset er fuld af røg, Tina. Men det ser ud som om, det kommer fra din fyrkedel. Der er ikke noget andet, der brænder. Så der er altså ikke brand i huset? Nej, det tror jeg ikke. Men hvad så med al røgen? Det kan være, skorstenen er stoppet til. Skal jeg ikke lige køre op og kigge efter? Jo, glimrende idé, Ali. Tak. Okay, Ali. Så kører vi derop. Hvad er der? Hvorfor griner du pludselig? I gætter det aldrig. Jamen, så fortæl os det. Se, det er en bold. Det er vores bold. Den lå nede i Tinas skorsten. Så var det derfor, huset var fuld af røg. Det vil altså sige, at bolden havde stoppet skorstenen? Ja, røgen fra din fyrkedel kunne ikke komme op af skorstenen som sædvanligt, så det løb i stedet ud i hele huset. Der har altså ikke været brand i mit hus alligevel. Oh, tusind tak, Ellie. Det var så lidt, Tina. Her er jeres bold. Tak skal du have, Ellie. For nu af skal jeg nok være ekstra forsigtig, når jeg sparker til en bold. Altså, jeg er ked af, at jeg ikke kunne nå at stoppe den bold, da jeg havde chancen. Jeg var bare ikke hurtig nok. Jeg synes altså, du klarede det rigtig godt. Og hovedsagen er, at vi alle sammen arbejdede sammen. Det er rigtigt. Vi står sammen. Som du selv sagde, så er farten ikke det afgørende. Wow, det troede jeg aldrig, jeg skulle høre dig sige, Max. Det troede jeg heller ikke. Vi ses der. Væk i venskabsskoven. Hvad tror I, Max har gang i? Max, er du okay? Hej. Ja. Jeg har aldrig haft det bedre. Hvad er det, du har der, Max? Det her, det er Julies nye og forbedrede sirene. Tjek lige, hvor sej den lyder! Hey, hvad sker der her? Jeg tror, det har noget med Max at gøre.
Der mangler bare lige nogle små justeringer, før den er helt perfekt. Max, hold op med det pjat, der kom på arbejde. Javel, Buster. Og hvad har I tre spier vipper for på denne skønne lyse morgen? Vi skal ud og gå tur i venskabsskoven. Vi skal nemlig ud og se, om vi ikke kan finde nogle sjældne planter. Og tage bødler af dem. Hej! Pas på, hvor I træder. Skal vi nok? Wow, se lige, hvad jeg har fundet. Hopsa, det er en klokkeblomst. De er ikke mere sjældne end et par fluer, der flyver rundt om en marmeladekrukke. Det vidste jeg da godt. Jeg vil jo bare lige tjekke og se, hvor vaks I var. Nå, okay så. Men jeg vil godt vide med, at jeg finder en sjælden plante. Kom så! Se, det her, det er et rigtigt fund. Det er en eller anden paddehat, er det ikke? En svamp? Jeps. Synes I ikke, det lige pludselig er blevet ret mørkt? Wow, klokken er mange. Vi må hellere gå tilbage. Og hvilken vej skal vi så gå? Jeg tror nok, det er den vej. Vi er faret vild, er vi ikke? Faret vild? Hjælp! Vi er faret vild! Faret vild i venskabsskoven! Man bliver godt nok sulten af at opfinde. Den mangler salt. Og peber. Au! Nå da. Nå, så må jeg jo klare mig uden peberet. De burde altså være hjemme nu. Jeg håber ikke, der er sket noget. Åh, du skal ikke bekymre dig. De er nogle fornuftige børn. De kommer nok om lidt. Goddag, Tanita. Nej, hvor ser I begejstret ud over at se en af jeres bedste kunder. Det må du undskylde, Tanita. Det er bare, fordi vi er bekymrede for Martin og Mia. De tog ud for at se på blomster ude i venskabsskoven. Ja, det ved jeg godt. Jeg løb ind i den tidligere i dag, og de er ikke kommet tilbage nu. I skal ikke være bekymrede. Timba og jeg finder dem i løbet af 0,5. Timba er en fremragende sporhund. Må jeg låne en af deres sweater eller en sok eller noget, som Timba kan lugte til? Det var godt. Det er ikke dit dreng. Find dem så. Find dem, Timba. Bare rolig. De er hjemme, inden I får set jer om. Det håber jeg. Tak, Tanita. Se, det kalder jeg en rigtig sandwich. Det der lyder som... I altså, stakkels Timba. Han må have sniffet alt det der peber op, jeg spildte. Har du spildt peber? Hvorfor dog det? Det var ikke med vilje. Altså, jeg... Tanita? Er der noget galt? Ja, det må man sige. Martin og Mia og Hopsa er faret vild, og Timba havde fået færden af dem, men takket være dig og dit peber. Ej, det må jeg undskylde. Undskyld, Timba. Okay, hør her. Det hele løser sig. Jeg skal nok finde dem. Jeg får fat i Helle, og så gennemsøger vi skoven efter dem. Så tager vi Pelle. Hvor skal vi hen, Tanita? Venskabsskoven. Vi har lige et par børn, vi skal have fundet. Okay, Helle. Nu må vi bare gøre vores allerbedste. Kom så!
nej. Jeg skal ikke komme og fortælle mig, at det der er et monster. Det er jo Helle. Helle! Hjælp! Vi er her! Hernede! Hjælp os! Hernede! Vi er lige her! Hjælp os, Helle! Vi er lige her! Helle! Åh, hvor surt! Helle kunne ikke se os. Åh, det ser ud som om, vi må blive her. Lige et øjeblik. Monstre? Nej, bare en super god idé. Åh, hvor genialt! Vi er totalt farvet vilde i venskabsskoven, og så fabler Martin om at tage billeder. Nej, ikke billeder. Men vi kunne prøve at bruge blitzen. Selvfølgelig. Blitzudløsning. Så kan det være, de får øje på os gennem træerne. Åh, det nytter ikke noget. Dit søgelys når ikke ned gennem skovens træer. Vent, hvad er det dernede? Det ser ud til, at der er nogen, der prøver at signalere til os. Max kalder Tanita. Max kalder Tanita. Har du fundet dem? Ja, det tror jeg nok. Der er nogen, der prøver at give signal til os et sted mellem træerne. Det kunne godt være dem. De er cirka 300 meter væk fra dig, i retning 7 grader nord til nordvest. Jeg er på vej. Åh, hvad skal vi dog nu gøre? Det var en rigtig god idé, Martin. Ja, det var en skam, det ikke duede. Hvad er det? Åh nej! Jeg sagde jo, at skoven var fuld af monstre! Det der er ikke noget monster. Det er Tanita! Tanita! Nej, hvor er vi glade for at se dig. I lige måde, Martin. Ikke tro, jeres mor og far har været bekymret. Åh, Tanita, hvordan skal vi nogensinde kunne takke dig? Åh, det skal I ikke tænke på. Og det var faktisk Max, der gjorde hele arbejdet. Åh ja, han var sej. Både ham og Helle. Men der var ikke nogen, der ville have fundet os, hvis det ikke havde været for de kameraer, Martin. Vi må hellere finde en lille gave til Max som tak for alt, hvad han har gjort. I kunne vel ikke sådan tilfældigvis undvære en peberkværn der, vel? Forbytningen. Det var en mørk og stormfuld aften. Røverne stod og lurede på den anden side af gaden og ventede på, at bankdirektøren og alle de ansatte i banken lukkede og gik hjem. Så snart de var gået, kunne røverne gå i gang. De gik ned i kælderen, hvor den kæmpestore bankboks var spækket med penge og guld. De brugte en særlig metalskærer for at komme ind i boksen, hvorefter de fyldte deres tasker med 20-kosterne. Den er ikke helt færdig endnu. Min er heller ikke helt færdig, men jeg kan læse det op, jeg har skrevet. Livredderbåden Bonnie skulle sejle en hel masse fyrværkeri over floden, men da hun kom over på den anden side, var der en, der smed en tændstikke ned i fyrværkeriet og antændte det hele. Raketterne fløj om ørerne på dem og satte ild til en masse bygninger. Og så... Har I noget imod at tage en lille pause fra lektierne? Jeg har en lille opgave til jer. Far og jeg er ved at arrangere en fest, så vi kan fortælle alle om de nye kager, vi skal sælge. Kunne I ikke lægge invitationerne i konvolutter og gå over til Kimmy med dem, så hun kan køre dem ud? Ja, selvfølgelig! Ellie! Undskyld, Max, men Julies sirene gav mig et chok. Er det meningen, den skal lyde sådan? Nej, egentlig ikke. Det lyder ikke for godt, gør det vel? Nej, det gør det ikke. Nå, jamen jeg bliver vel nødt til at tage hjem og prøve at fikse den. Det er godt, at jeg i det mindste kan få ro til at arbejde med den. Buster og Tanita er ude til et meget vigtigt møde. Nå da! Så er det dig, der har ansvaret. Ja. Ja, det er da lige det, jeg har. Det eneste, jeg mangler nu, er et par småforbrydelser at opklare. Og så...
Tror jeg, der er lidt af en forfremmelse i sigte. Max! En fest, siger I? Vidunderligt! Hvem er ikke vild med en god lille fest? Og det er, fordi I skal sælge nogle nye kager, siger I. Vidunderligt, jeg kunne godt smide et stykke kage ned. Citronvåden, chokolade og de der cheesecakes. Jeg elsker et godt stykke kage, som I ved. Vi kunne blive ved med at stå her og sludre. Men det går altså ikke, vi snakker så meget. Jeg skal ud med alle de her invitationer. Jeg kan ikke stå her og falde i staver. Halli, halløj. Vi ses. Ja, hej, hej. Hun er et værre sludder til 12, hva'? Nå, vi må nok hellere blive færdige med vores lektier. Et øjeblik. Hvor er de blevet af? Mor, har du været inde og rydde vores lektier væk? Nej. Nå, men så må vi jo bare starte forfra. Det er heldigvis ikke så svært at huske. Ellie, Tom, jeg har lige fået et anonymt brev. Der står, at der er en, der vil starte en brand, eller faktisk en hel masse brande, i venskabsbyen ved hjælp af noget fyrværkeri. Jeg tror, du må køre over til Buster med det her og se, hvad han siger. Buster er her ikke. Det er Tanita heller ikke. Max har ansvaret for politistationen i dag. Ja, det er lige det, vi mangler netop i sådan en nødsituation. Det ser ud til, at der er nogen, der har givet sit tip om et bankrøveri. Kom så, Jule. Vi har nogle røvere, vi skal have fanget. Max! Vi står med lidt af et problem. Der er nogen, der har sendt os det her brev. Har I også fået et? Måske vil de først starte en brand for at aflede opmærksomheden fra bankrøveriet. Bankrøveriet? Hvilket bankrøveri? Så er det nu, at Max skal stoppe forbrydelserne. Måske får jeg endda en medalje. Kom så, Jule. Vi har en svær opgave i vente. Fyrværkeri? Ja. Det lader til, at der er nogen, der vil starte en brand med noget fyrværkeri, og de har planlagt at transportere det med dig. Hjælp! Bare rolig. Jeg er sikker på, at vi nok skal få ram på dem. Og husk nu, at hvis du lægger mærke til noget mistænkeligt, så skal du ringe. Hvor er I fjollede? Jeres lektier ligger jo lige. Nej, det gør jeg. Det er 2 invitationer. Det vil sige, at der er nogen, der ikke er blevet inviteret. Jeg tror måske også, det kan betyde noget andet. Vi må have lagt vores historie ned i kuverterne. Og dem er der nogen, der har fået i stedet for en invitation. Men så må jeg hellere finde ud af, hvem der har fået historierne og forklare dem, hvad der er sket. Jeg vil ikke påstå, at jeg ser frem til næste gang, vi skal tage et af de møder. Jeg giver dig ret i, at det ikke var særlig spændende. Hvad sker der med Tom og Bastian? Vi må hellere holde ind og spørge dem. Hvad sker der? Vi har fået de her anonyme breve. Hvad i alverden? Godt. Jeg kører over til banken, og Tanita, du tager ned og holder øje med, at der ikke er nogen, der lægger nogen mistænksomme pakker ombord på Bonnie. Godt. Nu skal vi bare lige vente på, at røverne kommer, og så er vi klar til at slå til. Og så er den medalje så godt som min. Så
Det var bare en fejltagelse. Vi kom til at lægge vores historie ned i konvolutterne i stedet for invitationerne. Nå, men vi må hellere fortælle det til Max og Buster. Nå ja, og Tanita. Og I to må hellere passe lidt bedre på næste gang. Ja, Bastian. Undskyld, Bastian. Lige et øjeblik. Nu sker der noget, Julia. Er du klar til kamp? Huh? Jeg har dig! Lad så være med det! Forsvind din! Nej! Kan du så komme her, din tyv? Nej! Buster? Undskyld, Buster. Jeg troede, du var en røver. Mig? En røver? Så noget pjat. Altså. Nå, Max. Så venter der ikke nogen medaljer? Nej, ingen medaljer. Men hør lige. Der er faktisk en, som har fortjent en medalje. Og hvem er det? Jeres mor. For de her kære, de er mega gode der. Hahahaha.